så er vi hernede ved Anna. Og når vi nu kører ud, så har vi 20 minutter til Notte Piger. Så det Deroppe, er der ret skal vi op og lang snakke tid, med ja, en, okay, det er sådan lige syd for, nogle, for et Pilo. par informanter. Vi ved ikke, hvor pålideligt det er, så det er... Godt, lad os vise kraft og stille os op, og så dreje til venstre ind i bygden her. Og fortsat 1-1 her. 1-1, vi går ind i bygningen øst for jeres positionsskift. Det er modtaget bekræftet. Det er punkt 4 skift. Korrekt. Skift. Det er modtaget skift. Køretøjet på vejen fortsat sydøst. Rødt hold, så vidt vi er orienteret, så kommer der et køretøj i vores retning. Hvis de kommer, så stop dem og hør, hvad de vil, om det eventuelt er vores informanter. Er det modtaget? Det er modtaget. Ace, det er dig. Har det. Hold! Jeg har kontakt med et køretøj. Jeg kan godt bruge lidt hjælp. Styr køretøjet. Stig ud af køretøjet. Hvis du går derhen, så sikrer jeg herfra. Har det. Out of the vehicle, please. Hello. Put your hands up, please. And stand still, please. Vi har nødt til at kontakte til køretøj. Yes, thank you very much. Vi har... So I'm just gonna see what you got in your pocket, sir. Vi mistænker det for at være de informanter, vi skal have færdig skift. Det er okay, nice modtaget. Udover det køretøj der, så er der et han fortsat yes, please come back with me into the compound. You can take a hand stand. Okay. Han er clear. Du mener nordvest i forhold til T-krydset skift? Det er korrekt skift. Yes, just come back here. Om modtaget slut. Vi skal være yderligere opmærksom på, at der er en lastbil, der er kørt videre nordvest. Ja, her er just fine, sir. Du er fra de informationer ud af ham, du føler, vi skal bruge, Ace. Har det. So you have some information for us? Oh, yes. Here, one day ago, you fought with Russian forces in a close by city. Yeah, and, that's correct. There was a truck that was very important to them that drove away. Okay, which direction? It drove to Stary Subas. Yes. Stary Subas. They thought it very important. Hansen, nordvest civil, der kommer levende. Stop ham. Lad være med at skyde ham. In a warehouse in Stary Subas, there's yes. One truck. Very important. We heard them talk about they wanted to hit it from NATO forces because they didn't know where they were. Excellent. Do you know how many forces there are in Stary Subas? I think I have seen det maybe bare hold øjne på. Or something like that. Okay, any vehicles, any tanks, armored trucks? I have seen jeep with a kind of a gun like yours on top. Okay. One or more of those. I've seen one that is there today when I drove away, and I've seen another one drive through the town. But it wasn't there when I left. Okay, thank you very much. Do you got anything other intel that would be useful for us? No, I don't think I know more. I haven't seen anything more. Where is the force located in Stary Sobo? Can you point on a map? Yes. Here, can you show me a map? Yes. Yes, here's my map. Do I have a look here? Here on the. Vi er netop i gang med at afhøre den informanter. In the eastern place of town. Efterfølgende har du aftalt med yeah. We see in the eastern place of town, there's a building.
Ja. Gennem til den næste operation. Der har du et forslag til mødepunktskift? There's something very important there. Okay, thank you very much. I think that's all we really need right now. Okay. Else you just call me and they give me more money, yes? Yes, yes. Thank you very much. Skyderi, Nord. Vær opmærksom på, at mænd vest for os er DGC. Hvis I, I holder bare i sikringsretninger, folkens. Informant for tidligere kører vestover op mod DGC. Panser køretøj, nord. Ikke bevæbnet. Helt sikker fjende. Gunner i top nu. Hvad er det, der bliver beskudt på? Der bliver beskudt tidligere køretøj. Gruppe afsæder nu. Flanke Hansen. Blot hold, hvis I hopper op på højre side af den nordlige mur. Rød hos LMG ligger rigtig godt. Det er modtaget. Bare fortsæt med at skyde. Har vi vores lysemand til sted? Lysen er, jeg har en HE skift. Hvis du kan få skud på køretøjet, så bare læg an. Det er modtaget skift. Hvis I bare ligger jer på højre side af muren og bare beskyder dig nedad, indtil dysen har fået sit mål. Det er modtaget, stadig folk ved køretøjet. Ilden er ude på ham med din dyse. Du skyder bare igen, hvis det er. Jeg kan se, at køretøjet stadig er stående. Et stykke civil skudkommer. Det er modtaget. Vi har netop nedkæmpet køretøjet med panservand. Skift. Ja, det er med i forhold til, hvis han begynder at væse nu. Vi har én mand gående på patrulje ved rød lagerhold. Han går... Godt. Rødt hold, er I klar til at rykke? Det er vi. Super. Så rykker vi i retning nordøst. David, kom fremad i gruppens lille T. Foxtrot 1 her. 1-1, vi er netop kommet i stilling. Klar til min lockstartskift. Venstre åbning. Vi er slags penetreret i væg. Bare en her for at ind i en køretøj nedkæmpet. Vi begynder at støtte på manden over på gangbroen. Jeg vil gerne have, at vi bokser blot hold bokser 200 meter frem, 100 meter frem. Og det er en det er modtaget. Vi rødt hold, I ligger bare støtter. Lad os komme derud af i let løb. Før vejen, så lægger vi os ned. Vi er på linje mere. Tak for det. Vi har lige en såret mand her. Kan I sikre så meget I kan? Vi tilser ham lige. Ja, jeg må tage. Prøv at holde sikker. Offensivt, så prøv bare. Godt, vi rykker op på jeres venstre. Og Foxtrot 1 her, 1-1, vi har netop indbrud i østlig kant af byskift. Okay, så. Indbrud i østlig kant af by, modtaget. Slut.
Fjern over ved bilen. Tidlig bil. Få lagt noget ild op. Vi forsøger at komme over på jeres venstre side. Meter. En mand ned. Der var to i alt. Skal vi forsøge med en frag? Jeg kan løbe hen til Heinz med en frag. Ja, jeg gør det. Jeg har ikke flere for Mike Mike. Jeg har... Bombe, bombe. God frag. Holy fuck. Den sad godt. Anyone. Lad os på blot hold, lad os lagt nogle kugler ud ind i røgen der. Rød er klar til at bryde ind i stor rød bygning. Jeg rykker ind i rød bygning. De går skyde væk fra bygningen. Jeg går ind, går venstre. Venstre clear. Du skal kigge op. Vi kan lægge noget ild ind i det røg der. Negativ. Flash, flash, flash. Fra DGC. Lastbil kørende fra nordvest mod morgenposition. Vi er følge på anden side af huset. Opsyset. Vi skrafter lastbil fra nordvest mod morgenposition. Ned. Vi skal lige have overlegen over på flere. Jeg skal da tage ja, men fuck, det er eksperiment det her. Du er cool. Yes. Tak. Gennere. Hvor ser du den? Du er næsten klar. En mand nedkæmpet op ved staldbygningen. Vi har fjender ved staldbygning. Du er klar om 10 sekunder, Heinz. Okay, rødt hold, har I fået jeres folk op endnu? Negativ, vi er nødt til at fastholde her indtil videre. Stadig. Føling lå bedst på rundt bygningen i går. Kan vi tage? Det er modtaget. Vi kommer ind til jer. Nej. Kan I lette vores indgang? 280, han. Lad os lige få dysen op. Det er modtaget. Vi har netop fået indsigt på den ene gruppe. En lastbil. Klar til nedkæmp. Dysen op. Skift. Gå højere om, gør den ikke? Hvis du kommer til mig... Den kommer ned mod jer. I hvilken retning? Fra nordvest af. Vi kan kun høre den lige nu. Det er modtaget. Hvis blot hold, vi trækker lidt tættere på hovedvejen. Kom, kom. I let løb. Jeg er semi-klar, jeg skal lige være fri. Det er da ikke sådan en lastbil eller noget sådan her. Bare blive fri, bare blive fri på. Fri til! Woo! Der er flere! Der kommer flere! Der er flere! Okay, lad os lige få blot hold ud her. Spredt over den, retning nordvest eller nordøst. De går i forhold. Yep, vi er nødt til at trække opad. Ja, skubber venstre. Vi trækker op på den anden side af Rødhus. Må lige pikke rundt først. Hvis ja. Du er medic. Ja, vi har to. Er der nogen, der har ramt det? Yes, der er clear. Jeg sikker hen over dig. Jeg tager skud, jeg trækker mig ind mod væggen. Er du okay, Ace? Ja, okay. LMG pint ud langs vejen. Jeg står lige op af østsiden af kirkeskift. Jeg må tage skud direkte fra nord. Ace, jeg sikrer dig, hvis du er tilbage. Jeg vil lade ham til at kigge ud, så du kan skyde ham. Hvor var solen sidst? Altså, han må ligge højt, eller sådan, så han kan se mig. Her på hjørnet. Jeg så en sidst, var han lige på den anden side af vejen, nord. Og så havde han kraftigt med skudt mig. Det lyder som, det kommer længere væk, det der. Ja. Nej, jeg så ham før, over ved den bygning, der var direkte nord. Hansen, lad mig lige få en melding for jer. Hvor ro er der på over jer? Vi har føling med én, der er kompetent. Holy fuck, var det også? Det var ikke os. Okay. Er der nogen sårede, eller hvordan ser jeres situation ud? Ingen sårede, sådan en nedkæmpet, sorry. En nedkæmpet, jeg tror, du skød den for før. Godt. Det, der kommer til at ske, er,
vi fortsætter op igennem byen og får den clearet helt. Vi har indsigt på enkelte kompetenter i vores den retning, vi skal rykke. Jeg løber venstre igen. Du siger, jeg på den anden side. Sammen, så jeg sammen hørte, vær meget opmærksom. DGC er i kamp dernede, så vær lige sikker okay. på, hvad og hvem vi skyder på. Det er modtaget. Vi har ikke tid til at tage os af ham. Jeg har faktisk brug for jer til, at vi clearer igennem byen i vores side endnu en gang. Så ignorer ham og kom op på linje med... Vi har nedkæmpet fjender her. Ja, vi har åbnet op på fjendtlig kompetent i byen. Skift. Kan du udbrede ham i forhold til kirken? Skift. Jeg tror måske, vi er venner ned ad vejen. Super, de kan se længere ned ad vejen. Vent. Det er godt, jeg skyder ringe. Jeg tror, jeg efter busstoppestedet cirka... Det var den vej, jeg lige skød efter en. Jeg synes, han bar på en. Det var derfor, jeg blev 20. Jeg tror, det er en alfa skift. En indskift. Gruppe minus, fordi øst for jeres position i byen. På natten. 061, 071, 075. Gruppe minus, fordi øst for vores position har ikke tid til koordinat modtagelsesrum. Samme... Hvor mange skud skal de have? Okay, vi trækker mod øst, P-mål og Bo, så vi skal trække op mod os. Genlader, der er lille gruppe størrelse. Vi har lige nedkæmpet to fra øst. Der er i hvert fald en til. Og vi tager skud fra syd. Der er lige kommet en DGC løbende med en anden mand på nakken i vores sydøst bag den bygning, vi troede, der var fjender bag. Skift. Det er modsat. Kan I, hvad det hedder, række ud til DGC og tilbyde dem hjælp? Kom. Vil det være muligt? Ja, det er. Og fortsat en her. Ja, det er det. En, vi har muligvis haft indsigt på jeres gør det og meld tilbage til mig. Hvor du rykker bare med is? Er modsat. Vi er rykket. Det kan se. Det kan se. Ryk vest. What the fuck? Hvis han kan løbe. Det var kraftedeme en fjende med en DKC. Vi kommer ned sejst. Vi er okay, det var fjende med DKC. Vi rykker op og ser om vi kan få ham. Ja. Jeg ser med mit lille øje noget der starter med T. Så er det din tur. Jeg ser noget, der er grønt. Du skal sige sætningen. Jeg ser med mit lille øje noget, der starter med. Det er ikke en svær leg. Brune øje. Busk! Nej. Men det er grønt. En har forstået en indskrift. Blade. En indskrift. Yep, jeg har den. Jeg ser med mit lille øje noget, der starter med G. Foxtrot ind i en laver X-fil ud af området og kører tilbage mod basen. Nej. Nej, G. Foxtrot ind i en laver X-fil ud af byen, bekræftet. Det er korrekt skift. Og hvor mange er tilbage ved bombenskift? Nej. Umiddelbart forsvinder samtlige vores mænd fra området. Godt bud, men nej. Det et lille hint, I ligger på det. Så vi har ikke nogen til at guide IG indskift. Yay! Så er din tur, Heinz. Jeg ser med mit lille øje noget, der starter med B. Igen! Det er B. Hvad bliver der sagt? Med B. Jeg tror ikke, Skovgaard kan høre, så han er ikke med i lejen. Busk? Busk? Ja, Fox, ja. Er det egentlig en alfa? Men det har vi haft. Nej, det var blad, var det ikke? Nå, så jeg tror, at vi startede med busk. Gør vi, det gør vi. Så har jeg en. Jeg ser med mit øje noget, der starter med H. Er det en hater? Nej, det er ikke en hater. Det var så godt bud. Er det så et hegn? Nej. Er det hus? Nej. Var det det? Nej. Helvede, er det et hus? Nej!
Halmballe? Nej. Hest? Der er ingen hest i arme. Jeg er ligeglad. Det er noget, der altid er der, lige meget hvor vi er. Hekse. Se på nuværende tidspunkt. Så er det andet, Skovgaard. Det er din tur. Hvad sagde han? Hvad var det? Himmel. Ah, himmel. Ach. Så skal du lave en. Men vi kan ikke høre noget. Jeg ser med mit lille forskellige farve høje noget, der starter med V. Du skal være på hjel. Og du siger E. V. Ja. E. Som i V. E. En engel? Det er fordi, så vinder han nemlig Skovgaard, hvis ikke de kender det rigtige bogstav. Jeg siger V. Han siger V som Victor. Er det et vindue? Du skal kunne se det. Der er ikke noget vindue her, din nisse. Prøv at kigge ned på gården, ja, der kan du se et vindue. Hvor er der en gård hen? De er sikkert ikke rettet, din tarte. Jeg siger nord. Der er ikke nogen gård. 1-1-6-5. 1-1-skift. Vej! En bold? Det er en vej. Den er ankommet til... Hvad er det så? Noget, der starter med V. Det er modtaget af... Våben. Melding til mig, når de rykker ud af byen, så vi kan nedbryde vores sikringsskilt. Vi ser en voldtægt, mand. Vi kan nedbryde jeres sikring. De ankomne tropper tager optager sikring. Skift. Jeg ved det ikke. Den er for god. Giv et hent. 6-5-1-1, det er modtaget. Kan vi requeste airlift ud? Skift. Control tab. Jamen, vi sender en airlift etag inden for 5 mic skift. 40, retning 40. Det er modtaget. Vi afventer X-fil. Nej. Kom nu har I kraftedeme fået nok af hendes, mand. Det er det ikke et vildt træ, vel? Nej. Godt bud. Vagtårn! Vagtårn! Ja, bravo. Det var mig! Hansen, hvis vi trækker ned til målet derfra. Det er modtaget, vi trækker. Jeg ser mit lille øje noget, der starter med S. Skov. Det var ikke pænt, så. Nej. Er det Skovgaard? Nej! Godt bud. Skorsten. Nej. Hvilken vej kigger du? Ja. Supermarked. Den er lige her. Jeg stiller mig på den nu. Sten! Hvad vil sige Sten? Det gør du. Jeg ser med mit lille øje noget, der starter med G. Kras? Nej. Granat. 6-5 her, for det er en rettelse til sidste melding. Vi tror på guder, men guderne er os selv. Ingen TP. Slut. Garage? Nej. Det er faktisk ikke helt nemt. Græs. Jeg kan sige kigretning 195. Glas? Kirke? Kirke? Nej, det er ikke en kirke. Det er ikke en kirke. Hvad måtte du starte med? Er det guld? Ah. Tæt på. Kubbel? Nej. Det skal godt have været rigtig tæt på. Det brænder. Et guld hvad? Guldtårn. Guldspir. Guldspir, ja. Guldspir, du vandt. Du vandt. Skovgaard vandt hele lortet. Nej, og ved du hvad der tabte, Is? Bare kig i min rygsæk. Nåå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 .